Jeg kan også godt multitask. Jeg har styr på 5 arealer, og så på alle jeres kærlighedsforhold samtidig. Jeg tror, det er mig bagefter. De venter nok forbi, fordi at Katja hun er på her. De er på her, ikke? Fordi du vejer her, så vi springer ned til den her. Så det gør de gør. Så ellers så den vinder her jo ikke en pause. Det er ikke så fair. Skal den sidde helt her? Nej. Nej, den skal sidde der. Det er lige over. Det er lige under skulderen. Men jeg har sagt det til hende før.